Den nye Toyota Yaris er gevaldigt strammet op. Udvendigt er den designmæssigt gevaldigt strammet op. Indvendigt, der kan I se, instrumentpanelet er fuldstændig nyt. Men heldigvis så har den den kendte hybriddriveline, som består af en 75 hestes benzinmotor ude i motorrummet, kombineret med en 61 hestes elektromotor. Fordi deres effekt topper på et forskelligt tidspunkt, så yder den altså totalt set 100 hestekræfter, og det gør det altså muligt for mig at accelerere fra 0 til 100 km i timen på 11,8 sekunder. Men det er ikke lige præcis det, jeg skal nu. Nu skal jeg nemlig bare op på 50 km i timen, fordi jeg har med vilje valgt at demonstrere kørselen i den her Yaris i bytrafik, fordi det er nemlig i bytrafik, man virkelig har fordel af, at der er en elektromotor i bilen. Det er der, man får den store brændstof, den gode brændstoføkonomi. Og det hænger jo sammen med, at i samme øjeblik, man kører med bilen ude på en motorvej, så er det primært benzinmotoren, der trækker den, og så bruger man altså noget mere benzin. Men her kan jeg ved blandet kørsel køre over 30 km på en liter benzin. Hvad angår køreegenskaberne, så er den forholdsvis følsom. De små ujævnheder, der er i asfalten her, kan jeg mærke op igennem hjulophængene. Men i samme øjeblik, at asfalten er helt plan, eller det handler om de større ujævnheder, mærker jeg ikke meget til den. Motoren er meget smidig, den er virkelig velegnet til bykørsel, og den klarer sig altså også udmærket ude på landevejen og ude på motorvejen.